godt vælge det der. Hvad laver du? Jeg ved det ikke. Ikke for tæt på, vel? Hvad laver du? Er det video? Står der? Ikke et kamera. Nå, det er ikke et kamera. Hvad er det så? Læge. Nå, jeg stiller mig bare op. Ej, hvor er det sjovt. Hvor gammel bliver du? 16. Hvad hedder du? Jeg hedder Lukas. Hedder du stadig Lukas? Ja. Hvad er det, du havde sokker på? Goddag. Goddag, bro. Kan jeg få lov at hilse på dig? Tillykke med ham. Jeg skal se, om jeg skal få begyndt på det her. Ja, der fik jeg ikke noget før. Og så er der mig selv også. Det er rigtig godt, at du tager det.